Det er vigtigt, at kommunerne gør en aktiv indsats for at sætte energieffektivisering på dagsordenen hos de lokale virksomheder i kommunerne. Typisk står virksomhederne i kommunerne for 30-60% af CO2-udledningen i kommunen. Kommunerne kan spille en vigtig rolle ved at sætte en række aktiviteter i gang. Kommunen kan for eksempel bruge medierne til at fortælle om, hvad kommunen vil. Eksempelvis være klimaneutral inden et årstal, og så kan de bruge medierne til at bringe gode historier om de virksomheder, der har udført forskellige tiltag. Kommunerne kan for eksempel anvende de aktører, der i forvejen kommer i virksomhederne. Det er for eksempel håndværkere og leverandører. Og dem, der så kommer i virksomhederne, skal kunne holde virksomheden i hånden hele vejen igennem, for man finder ud af, hvor der kan spares til, at det er gennemført. Derfor kan det i nogle situationer være vigtigt at efteruddanne de håndværkere, der kommer i virksomhederne, så de bliver opmærksomme på de forskellige energisparemuligheder, der er. En dygtig håndværker eller installatør kan også synliggøre over for kunden, hvor der er noget at spare. Det kan fx være ved at bruge termografering eller grafisk illustrere i søjlediagrammer, hvor energiforbruget er og hvor man kan spare. Nogle kommuner har også valgt at samarbejde med de lokale energiselskaber, som kan yde tilskud til energiforbedringer. Endelig kan kommunerne etablere et netværk for virksomheder, hvor de kommer og får inspiration til, hvor de kan spare på energien og i øvrigt være bæredygtige. Hvis du gerne vil have mere viden om, hvordan du kan hjælpe de lokale erhvervsvirksomheder i kommunen, så gå ind på Det Økologiske Råds hjemmeside og få mere inspiration.